Minos. Sidste finaledeltager, vil velkommen til nummer 36, Hertha Grønvang. Hertha Grønvang her, der bliver en bred afstamning fra den internationale Grand Prix Vivaldi, og fra Argentinens Antares. Optræden er stadig ejet af Mette Lauritsen, Ulrik Grønvang, Rejsbro. Fra stadig kommer en medbringende indeks, og så er det talt på 848,5 point. Redelighed 850 point. Tak til klasse nummer 36. Stafetnavnen Hertha Grønvang. Efter Vivaldi med Antares til mor og far, har jeg opdrettet Ulrik Grønvang med Annette Lauritsen i Brædstrup. Og det er jo en ualmindelig smuk hest, vi har her med masser af udstråling. Hun er feminin, ædel og meget elegant. Sådan en dejlig hest, der er ren og skær i rammerne. Hun har en velansat, velformet hals med en god forening, og hun har jo det mest kærlige udtryk. Bevægelsen den er taktfast og rummelig i skridt, og den er særdeles god smidig i trav og særdeles god i galop. Også igen her en hoppe, som er meget ridelig, noget af det, vi lægger vægt på i dansk varmblod. Hun arbejder med stor kapacitet i sine gangarter. Hun har tidligere i sommer af testrytter fået 8,5 for ridelighed og 9 kapacitet, og hun er ligesom i foregående også tildelt guldmedalje.